Hejsa! Så blev det godt nok den 1. januar, men vi glemte lidt at gøre det sidste år. Ja. Har Maria med i dag. Mm. Vi har holdt nytår heroppe med os. Og hun meldte sig så til at være med til at åbne. Nej, hvad? Tak. Så vi er forberedte. Det er altid spændende, hvad der er den 31. Så det er simpelthen hot sauce. Jeg elsker hot sauce. Reaper Passion med vindstyrke 12. Reaper Passion, vindstyrke 12. Det lyder vildt. Så vi har ikke nogen hot wings, men vi har sådan nogle chips med chicken flavor. Det må gøre det ud for en hot wing. Mm. Ja, lige det er spændende det her. Ja, nu får vi den her op. Det er lidt for længst tid i den her video, der for den her. Pose op. Okay, det er stærkt. Det er også tosset, de ikke har noget sådan en video. Bare plastikket er stærkt. Nå. Så ved jeg ikke, hvad jeg skal synes om det. Nej. Jeg er ikke sådan stærk, men jeg har fået den op. Ja, tak. Så tror jeg noget med, at man skal ryste, er det ikke sådan? Så man får alt smagen med. Det ser lækkert ud. Vi har en tallerken under, tror jeg. Der er også noget kransekage, hvis der er det på hele tiden. Vi er fældende for konfetti her. Ja, der er konfetti her. Vi kan bare tage en hver. Ja. Og så lidt hot sauce i, så har vi lige lagt nogle chips på. Ja, godt nok. Og de har ikke engang sat sådan en tut på, så man kan lave små dråber af det. Nej, nej. Man hælder bare direkte. Præcis. Det er bare med at få noget på. Skal jeg starte? Ja, det var super fint. Det sejler lidt. Så prøver jeg. Jeg tager nok lidt mindre end dig. Skal vi sige skål? Ja. Skål. Skål og godt nytår. Godt nytår. Ja. Det kilder lidt. Det er ret stærkt. Er det? Mm. Jeg er heller ikke vant til at spise stærke ting. Mm. Jeg kan godt mærke, at det brænder lidt. Ja, ikke? Jeg åbner på lige lidt mere. Det smager bare meget godt. Det kan jeg bare godt lide. Skal du have mere? Nej, tak. Jeg tror, jeg springer over den næste. Skal noget mælk? Jeg tror, jeg skal noget fløde. Skal vi sige godt nytår til alle jer ude? Ja. Og tak fordi I kiggede med. Godt nytår. Godt nytår. Hui!